kommet for at blive. Husk, at alle odds på den lange er blevet meget højere. Og at du nu også kan spille dobler. Højere odds og dobler. Nu også på Superligaen. Spil oddset. Presentiamo Miracoli alla 1, 2 e 3. 1. Blend pasta blending o crederia i ton feste fatte. 2. Kylling e filette. Tomette sauce o crotonga. 3. Eltit fad tirakte onen o buon appetito. Efter 25 minuti desmeasso mit Miracoli. Vi er klar til optagelse. Brug i studiet. Apparat. Drengene, I skal kigge over kameraet. Og værsgo. Guavita! Tak, tak. Der er lavet guac med den der lynlås. Skal vi lige få fikset det? Værsgo. Guavita! Semco Danmark skifter navn til Bravida og bliver Nordens førende totalleverandør af tekniske løsninger. Er vi færdige? Tak. Vi